Havde du overvejet det længe? Jeg havde overvejet, hvad jeg kunne gøre. Jeg havde overvejet briller. Jeg havde overvejet også denne her mulighed, men da jeg kun hørte godt om, at de folk, som jeg kender, havde været igennem det her, så var der ikke noget valg. Det var det, jeg skulle. Heller det, end gå til brillemanden og få briller. Hvad generede dig mest ved at bruge briller? Jamen, det var ikke så meget det, der generede mig så meget ved at bruge brillerne. Det var nok, også nok, at man havde to forskellige syn på øjnene, og så købte de her billige briller. Og så frustrationen over, hvis ikke man havde briller med sig, så kunne man jo ikke noget. Altså, man kunne ikke gå ned og handle, man kunne ikke læse priserne, man kunne ikke se, hvad der var i varerne. Og på arbejdet var det modbydeligt at komme til et møde. Hvis man havde glemt sine briller, så var det svært at navigere, og det påvirkede virkelig psykisk. Hvad havde du sådan bekymringer inden? Jamen, jeg havde ikke så mange bekymringer inden. Jo, det var jo bare, om mine øjne kunne klare sådan en operation, eller om det kunne blive bedre. Og hvis nu det havde været voldsomt med mine øjne, så er det jo ikke sikkert, at I kunne tilbyde mig en operation, der kunne hjælpe mig. Det er jo aldrig sjovt, når man skal ind og rode i ens øjne, men det synes jeg ikke fyldte så meget. Da jeg besluttede mig for, at nu skulle det være, så skulle det være det. Så du var egentlig mest bekymret, om du var en velegnet kandidat til det? Ja, det vil jeg mene, ja.